Episode 4. Jamen, så er vi kom til det der krokket. Så lavede vi sådan en fail før, men det opdager I ikke, fordi det er fra klipper vi, tror jeg. Nå, men ja. Jeg ville smadre den der dåse. Og jeg rammer selv i hovedet med den stav. Det gjorde ret ondt. Nå, jeg kom til, at man kunne slå sådan her. Og så ramte jeg så ikke. Så nu kan man så slå med en hånd. Og så holde lidt længere op. Nej, måske lidt længere ned. Sådan her. Hov. Nå, det var så den måde også, man kan slå. Så kan man også slå sådan her. Og så er den så. Den sidste måde. Så der slår man ligesom den første, så skal man bare derom. Så er man så helt ikke sådan.